Så står vi her sgu igen. Fuldstændig smadret og en så bare lyst til at bestille en helikopter. Men prøv at se her altså. Jeg er stadigvæk for træt til at kunne sige, om det er værd. Utroligt, og man betaler penge for det. Når man lige får en gang ris i kaj her lige om 2 sekunder. Vi er i cirka 4800 meters højde. Det føles bare som for små vores ben. Så det er utroligt, man kan tage så meget for så lidt tid. Men det er det, der er sket. Ja, passet. 2 polakker, vi har stået op undervejs med beef jerky. Og hvad siger I altså mig? Var det værd? Men det var satme også en kamp. Det er altid det værd, når det er overstået. Det er ikke engang løgn. Herfra går det kun nedad.